Når du skal logge på Musikskolens intranet, så kan du gøre det inden for Musikskolens hjemmeside. Det er den, der hedder www.randersmusikskole.dk. Når du kommer derind, så kan du finde Musikskole intranet. Det er der, hvor en pil er nu, og klikke på den. Så kommer du ind til det digitale Randers, og her kan du vælge 3 forskellige måder at logge ind på. Men du skal vælge den, der hedder digital signatur. Og din browser, den skulle gerne selv finde digital signatur, så skal du klikke på OK, ikke return, men klikke. Taste kodeord ind. Og klikke på OK igen. Og den er lidt langsom. Vi zoomer lidt ud og ind. Og så kommer vi på det digitale Randers. Første gang du er herinde, der skal vi sætte din browser op, så den kan huske og finde din arbejdsplads. Så klik i opsætning. Klik på Intra Web. Når du klikker på den, så er der forskellige intranet til forskellige arbejdsafdelinger. Og vi skal finde den, der hedder Musikskolen. Og du skal klikke ind i ringen der. Men det er ikke nok, vi skal have opdateret siden, så den kan huske det. Og det er her forneden. Der skal du klikke også. Bing. Når du har gjort det, så skal du gå til forsiden. Og den var her. Klikke på den. Så skal du ned til det, der hedder Brugen intranet. Så skulle du gerne komme ud på Musikskolens intranet. Når du klikker der. Og vi skal lige op til min arbejdsplads. Og klikke der. Træt, nu er du inde på Musikskolens intranet. Og her ligger dagsordnerne. Og det er jo meget vigtigt. Og du kan vælge lærermøder, medudvalg og bestyrelse. Ja, vi vælger lærermøder. Og her ligger alle dagsordnerne. Og vi kan prøve at åbne den fra augustmødet. Se hvad der sker. Den kom frem. Kom frit frem. Fokus. Lille handkat. Der var den. Og så er det jo bare at printe herfra. Og det er jo et gammelt møde. Vi lukker det vindue igen. Slut. Farvel. Og væk var den. Så kan du vælge, at du vil se forretningsordner, men du kan selv udforske. Her er en masse forskellige muligheder. Når du er færdig, så kan du lukke vinduet og vælge logge af. Hvis du er hjemme på din egen computer, så kan du bare lukke programmet. Så bliver du lukket af automatisk. Og det var det.